Hvis jeg skal være helt ærlig med jer, så har jeg faktisk set sindssygt meget frem til dagens episode af Kongerne af Premier League. Og hvorfor har jeg det, spørger I så? Ja, det er selvfølgelig fordi, vi skal møde Liverpool i kvartfinalen i Champions League. Og jeg vil bare gerne lige hurtigt tage et kig på, hvordan det er, det står til. Bare lige for at lave en hurtig genopfrisker. Vi spillede 1-1 i den første kamp, så det er returopgøret. Det vil sige, vi er videre med det her resultat. Så har vi også Atletico og Barcelona, der spillede 3-3 første kamp. Jesus Christ. Dortmund er allerede gået videre mod Manchester City. De vandt simpelthen samlet 4-3. Hold da op. Og Real Madrid har slået Bayern München ud ved at vinde 2-0 samlet. Så det vil sige, indtil videre Dortmund, Real Madrid, Atletico og Barca er stadigvæk mega åben. Og det er vores sådan set. Og så ja, bliver virkelig interessant. Og jeg vil også bare gerne hurtigt vise jer, hvordan det står til med topscorelisten her. Fordi ja, vi er ikke sådan så godt med, som vi er for eksempel i Premier League, hvor Werner fører sådan med et par stykker. Her der er altså af alle spillere, så er det Ousmane Dembélé. Der er simpelthen bare fløjt afsted og scoret 10 mål på 9 kampe. Og så har vi bare sådan en hel masse på 7, 6, 5, 4 stykker. Så ja, alt i alt. Altså lad os se, om vi ikke lige kunne få Werner boostet op på lidt flere i hvert fald. Om ikke andet, så har vi i hvert fald vores holdopstilling her. Og jeg viser den lige hurtigt herinde på selve hold og taktik, i stedet for bare ude på menuen, som jeg plejer at gøre. Og det kommer jeg ind på bagefter, hvorfor. I hvert fald så starter vi med Kepa på kassen, Reece James, AC, Rüdiger og Chilwell på, eller nede i forsvaret. Vi har Kanté, Modric, Jorginho og Sirka på midtbanen, og så starter vi for en gang skyld ikke med Werner og Havertz op foran. Det er faktisk Werner og Pulisic, og nu skal I se hvorfor. Fordi som allerede kan se, så nogle spillere som Modric, Sirk, Werner og også faktisk Chilwell lidt, er ikke sådan helt på toppen rent fitnessmæssigt. Der er ikke Rüdiger. Der er mange, der mangler rigtig meget fitness. Men problemet er, går du herned og kigger, Azpilicueta, 57 fitness, selv, hvad hedder det, Thiago Silva er rimelig smadret, Verratti er rimelig smadret, og Kai Havertz har kun 63 i fitness. Så derfor er det, vi stiller op af den her lidt anderledes holdopstilling, fordi der er så mange spillere, der bare er sindssygt trætte. Og I mean, det er også sidst på sæsonen, og ja, den her kamp kommer sådan 3 dage efter, vi lige har spillet den sidste, så I get it, men altså alligevel, vi kigger, ja, på, det er egentlig været 4 førsteholdsspillere, der er fuldstændig ødelagt, så ja, det er ikke så godt, det er derfor, at det bliver sådan lidt tight det her, og faktisk, jeg ved ikke, det ikke er særlig godt taget betragtning af, at vi har en kvartfinale Champions League, vi skal ind og spille lige om lidt, så ja, det er også derfor, at bænken består ikke engang af, for eksempel de her spillere som Havertz og så videre, så ja, der er ikke så meget at gøre ved det, vi må håbe på, at det halve reservehold her kan carry trods alt bare en smule. Og da er der sindssygt bold. What the fuck? En bold ud til Mané. Åh nej, han får returbolden også. Come on. Sindssygt godt taklet i første omgang. Det skal være også det der. Det er lidt en risky clearing. Og det var ikke det, jeg ville aflevere den hen. Fuck man, det blev tight lige pludselig der. Ja, den vinder vi selvfølgelig heller ikke. Åh no, Liverpool ligger altså et rigtig højt pres her. Det er simpelthen godt spillet. Hvorfor følger han så heller ikke med manden? AC, sindssyg clearing, mand. Så kører vi her. Hakim Ziyech, ja tak. Der er bare en vej, Ziyech. Skal have den over til venstre benet selvfølgelig. Den kommer der, Ziyech. Åh, den går ind. Hvordan gik den der ind? Hvordan gik den der ind? Det lignede, at der stod 3 spillere i vejen, og selv at målmanden så ville tage den, for der var ikke engang så meget fart på. Den skal altså lige se igen i langsom gengivelse, den der. Det er godt nok også heldigt, at vi får den igennem. Vi kører et kontra. Altså, nej, det er så køligt sparket ind. Jeg siger ikke det der, han kaster man bare det der. Vi får, det er en god vinkel det her, får den også lige. Den rører simpelthen lige udenom Van Dijk's fod, den skruer alligevel trods alt rimelig meget. Men ja, prøv at høre, det har været Liverpool, der har siddet fuldstændig på det siden kampens begyndelse. Så jeg er rimelig tilfreds med, at vi får det mål der. Farligt indlæg, det der. Nøj, den fik han meget kraft på, Roberto Firmino, men selvfølgelig skal Kepa også have den. Øj, var det godt spillet. Det er Fabinho, det er lidt heldigt, det er Fabinho. Det har jeg det helt okay med, han har den der. Come on, Modric, sådan der. Og så er der kørt, ja tak, Timo Werner i dybden her. Umtiti kan ikke følge med ham. Igen, en vej, Timo Werner, venstre benet, gør det til 2-0. Let's fucking go. Seriøst.
Jeg kan lige godt være ærlig at sige, at Liverpool har siddet på alt. Det er dem, der konstant kræver chancer. Men de spiller med en så utroligt høj linje, at når jeg bare får den igennem, og sjov nok har spillere som for eksempel Werner op foran, altså, så er det bare en friløber hver eneste gang. Ikke engang fordi den sidder så godt, den der, men vi tager målet til 2-0 her. Den kan godt være med til, mere eller mindre, at have afgjort hele den her kamp. Hold da op. Okay, nu sagde jeg lige, at Liverpool spiller med høj linje. Det gør vi så åbenbart også. Hvordan er Mané så let igennem her? Vorm brændset. Første omgang. Bolden rører ud. Og ja, så bliver der vel mere eller mindre nok bare flyttet til halvdelen. Jeg vil lige få losset den der op. Or not. Der kom det. Okay, 2-0 til os. Pause Floyd. Igen. Det er ikke fordi, hvor vi har haft de største chancer. Klart, sjovt nok. Men det er ikke os, der har haft alt spillet. Altså, det er Liverpool, der har linje, der holder vil kreere mest. Og det giver selvfølgelig også mening. Altså, vi har jo bare tænkt, okay, altså jeg har tænkt, vi har resultatet, så lad os bare køre det hjem. Og Liverpool har selvfølgelig tænkt, de skal op og hente et resultat. Jeg kan også se, det er dem, der har klart mest boldbesiddelse. Og de har haft 3 afslutninger, men ingen af dem har ramt målet endnu. Så ja, 2-0 til os her, og som I kan se igen, vi har allerede bare Ziyech, Modric, der er mega trætte, Werner er heller ikke sådan helt på toppen. Så altså jeg synes, det giver sindssygt god mening med det samme, bare lige at lave. Vi laver sgu den der Mason Mount ind i stedet for Ziyech. Vi har sparket til Liverpool. Salah spiller den kort. Robertson, den ligger rigtig godt til Sadio Mane. Jesus, den lå mega godt. Det er så heldigt, det er sådan, at ham den falder til. Det er sådan, det er ikke den, man er mest, man frygter mest på sådan en indlæg der. Så ja, det kunne godt have blevet farligere i hvert fald. Lige lidt mere end et kvarter tilbage i den her kamp her. Og ja, lad os bare lige få brugt de sidste 2 udskiftninger igen, fordi vi kan. Og jeg tænker, det er rimelig oplagt at smide Mason Mount ned på den, ikke den centrale, jo, det er den centrale midtbane af det. Og så i stedet for lige smide en Hudson-Odoi igen her, og så tænker jeg, at vi smider, ja, hvad fanden gør vi her? Jeg tænker, vi smider Zuma ind i stedet for Rüdiger. Øj, der er god plads. Kom så, Reece James. Han er ikke lige den hurtigste, men altså, okay. Vi har faktisk hele om bag, hvis Timo Werner er okay, og vi får den ind til Hudson-Odoi. I stedet for, at han får afslutning på. Ja, ja, det kan også noget. Godt spil. Liverpool. Ej, nej, nej, nej. Han kommer ikke igennem der. Øj, Mané. Han ligger den. Hvad laver Liverpool? Hvorfor sparker de ikke bare på mål? De har to store gyldne muligheder for at afslutte. I stedet for, så kan vi køre et kontra. Jeg ved ikke, om det er for sent. Mason Mount får den. Det er det faktisk ikke. Det var for sent. Goddammit. Det er altså, jeg sidder og spammer trækken, men Pulisic han. Nej, nej, der var ikke offside der. Han får lige knæskallen op på banehandlingen, så han er offside. Det er, altså, bolden ligger på stedetal. Bolden ligger på stedetal på målstregen, eller på ja, midterlinjen. Jeg har aldrig set noget lignende. Det var godt nok vildt, det der. Men ja, yeah, I mean, ja, fair nok. Og så kører vi. Jeg tager Hudson-Odoi. Igen, den høje linje. Vi fanger dem konstant. Hudson-Odoi. Hvem har vi inden foran der? Der har vi selvfølgelig Christian Pulisic, der gør det til 3-0. Lukker og slukker. Og jeg vil bare gerne kramme Hudson-Odoi. Det kan jeg ikke få lov til. Okay. Vi gør det altså til 3. Kan vi. Hvad der sker? Hudson-Odoi, jeg vil gerne have, at han joiner og jubelser. Nej, okay. Hudson-Odoi tager altså hele turen her. Jeg troede lige, det blev for langt træk det der. Men vi når altså lige at få den sendt ind til Pulisic. Der er selvfølgelig bare stensikkert sparker den der i kassen. Og så bliver der også i, ja, næsten samme sekund fløjtet af. 3-0 vinder vi her mod Liverpool. 4-1 samlet. Altså jeg ved ikke. Altså, I mean, ja, okay, jeg ved faktisk godt hvorfor, at det var så let. Og det var jo bogstaveligt set bare fordi Liverpool konstant spillede med den højeste baglinje, jeg nogensinde har set i sådan, både i real life fodbold og i FIFA. Altså jeg tror aldrig, jeg har set noget lignende. Og det er selvfølgelig klart, at de skulle op og jagte, og det er fair play. Og altså igen, i starten af kampen, det var Liverpool, der konstant havde bolden og forsøgte at skabe noget. Men lige så snart jeg vandt bolden, så var det bare en bold op til angriberen, og så var det friløber. Og det var faktisk det, jeg vandt kampen på. Så ja, igen, vores udgangspunkt med 1-1 der i den første kamp redder os faktisk helt vildt meget. Hvilket, ja, det er sgu egentlig meget godt tilfreds med. Så igen, vi er videre i semifinalen. Let's go! Bare lige for en god ordens skyld, så ved vi selvfølgelig også fra før, som sagt, at Dortmund og Real Madrid gik videre. Og så kan vi se faktisk, at Barcelona gik samlet videre med 3-1 mod Atletico Madrid. Hvilket betyder, at det er dem, vi skal møde i semifinalen. En rematch af, ja, semifinalen fra 2008-2009.
semifinalen i 2011-2012, og også 8-dels-finalen i, hvad var det, 2017-2018. Så ja, Barcelona møder har vi mødt en del gange i Chelsea's historie, også helt tilbage dengang under Mourinho selvfølgelig. Så ja, alt i alt rimelig gode hold, der stadigvæk er med trods alt. Så ja, vi skal altså være på vores allerøverste niveau, hvis vi skal gå hele vejen her. Men før vi selvfølgelig kommer så langt, så venter der os endnu en kamp i Premier League, og det er mod Crystal Palace på udebane, som ligger bogstaveligt talt nummer chok. De ligger nummer 20. Og ja, lad os egentlig lige hurtigt tage et kig på sådan, hvordan stillingen ser ud. Fordi det er lidt tid, siden jeg har gjort det sådan overordnet set. Og vi kan se, at vi fører altså med 9 point ned mod United, så ja, vi er rigtig, rigtig tæt på at køre den her hjem. Liverpool har vi 12 point ned til Manchester City på 14, så de er mere eller mindre ude af ræset. Det er kun United, vi sådan... Altså, vi er stadig godt foran os, men ja, vi skal selvfølgelig ikke tro, at det hele bare er afgjort endnu. Og så kan vi også se, hvis vi ruller lidt længere ned, vi har sådan nogle som Liverpool, som sagt City, vi har Spurs nummer 5, Wolves, Newcastle, ligger simpelthen nummer 7, ja, fair play, Leicester, Burnley, Aston Villa, Everton, Arsenal på en 12. plads, for fuck's sake, West Brom, Brighton, Fulham, West Ham ligger simpelthen nummer 16, au, Leeds på en 17. plads også, det er ikke så godt, de tre nederste er Southampton, Sheffield United og Crystal Palace, og igen, Crystal Palace har fået 17 point i hele den her sæson. De har 3 sejre ud af 32 kampe. Det er mega elendigt. Og det er faktisk også af samme grund, at jeg tænker, hvorfor ikke prøve noget, jeg bogstaveligt talt aldrig har prøvet før i, ja, faktisk nogensinde. Sådan nogensinde. Det er, at jeg sætter sværhedsgraden op på ultimativ. Og det er simpelthen bare fordi, igen, nu slog vi Liverpool 3-0. Jeg ved godt, at det var fordi, de også... gav os ligesom, altså de gav os betingelserne til at kunne slå dem 3-0, men stadigvæk, jeg tænkte, jamen det Crystal Palace, det er nummer chok, lad os bare prøve at se, hvordan det går på ultimativ, lad os bare give det for service, hvis det går helvede til, ja, fanden, så sætter vi selvfølgelig tilbage på legendarisk igen, men altså, hvis jeg kan spille lige op med dem i det mindste på ultimativ, så tænker jeg da bare, at vi skal prøve det noget mere, også selvom serien vil være slut, men altså bedre set end aldrig, så ved vi det i det mindste til næste FIFA, når jeg skal lave Kongerne Premier League igen, så ja, vi kan se, holdet skal vi altså lige hurtigt ind og have sat. Ikke mindst også, fordi der er en del spillere, der stadigvæk er rimelig trætte, hvilket faktisk er lidt noget pis. Og den her opstilling, den har vi altså her. Det er med keeper på kassen, og forsvaret, der kører vi med Azpilicueta, Thiago Silva, Rüdiger og Emerson kommer ud på venstre bakken, fordi Thiago er rimelig træt. Vi kører Zakaria på den defensive midtbanen sammen med Verratti, der tilbage i startopstillingen igen. Jorginho får lov til at få en enkelt kamp længere, eller endnu kamp igen. Ziyech selvfølgelig på den defensive midt, her mangler vi rimelig meget til at være i topform i den her kamp her, for han har faktisk været en utrolig vigtig spiller for os generelt i løbet af hele serien, men specielt også sådan her på det seneste. Og selvfølgelig her foran, så er vi back at it again. Det er de to forreste, Timo Werner og Kai Havertz. Oj, Ziyech, ja, det er en god bold. Han får i dybden over til venstre benet. Hakim Ziyech, han gør det her allerede 1-0 efter 3 minutter. Og vi får nærmest bare lov til at spacere igennem det her Crystal Palace forsvar. Det er faktisk, wow, jeg kan se, hvorfor de ligger nummer 20 i hvert fald. Altså, hvordan er det så nemt at få lov til at vende? Ej, nej, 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 nej. Det er godt nok tragisk. Ah, han får den. Nej, vi får den endda taklet, og så kommer han igennem alligevel. Oh no, han vender alt. Nej, hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Jeg sejler. Jeg sejler simpelthen fuldstændig der. Nej, hvor er det pivhammerende elendigt af mig, det der. Det er simpelthen så rigtigt. Altså, jeg har... Ja, jeg får den taklet. Det er selvfølgelig lidt heldigt, at de får den med. Men altså, at jeg så får fat på bolden alligevel. Og et bogstaveligt talt vel... Nej, jeg klir... Ja. Klir den direkte til en modstander. Og så lidt heldigt. Igen, de er meget heldige, at de får den igennem på en lidt heldig tackling. Får den på rebounden, men altså, det er så også min egen skyld, at jeg simpelthen bare ikke er bedre til at clear bolden. Lækkert kommer op der. Kan vi lige få den med os her? Kai Havertz ind til venstre benet. En mod en mod keeperen. Der er selvfølgelig ingen tvivl om, at Kai Havertz bakker den der i mål. Ligesom han gjorde det i virkeligheden. Well, det, nej, han scorede faktisk ikke sidste minut, Palace. Jeg tænkte på kampen før det i sidste sæson. Okay, det var lidt akavet. Men ja, vi scorer til 2-1. Det skal jo rigtig, rigtig vigtigt, at vi får målet også så hurtigt efter, at de var kommet på 1-1. Det der træk, han laver der, sætter forsvarsspilleren fuldstændig, og selvfølgelig, øj, det rammer faktisk stolpen. Jeg skulle lige så sige, man var aldrig i tvivl, men det kan jeg da godt se, måske var lidt der alligevel. Får vi en langsom gengivelse igen her. At nogen vil jo bare mene, det er taktisk klogt placeret.
Ah, det er også det er simpelthen for let. Altså jeg lader dem også komme igennem alt for let der, men altså det er så også rigtig fint taget af Kepa, må vi give ham. Så bliver det faktisk først til halvleg. I samme sekund 2-1 går vi altså til pause på her, hvilket altså ikke tager betrækning af, at jeg legit spiller på Ultimate Tuesday for første gang nogensinde, så er jeg faktisk mega tilfreds med, hvordan det går indtil videre. Jeg vil så også sige noget, jeg synes er faktisk er fedt, at jeg kan godt mærke, at der er, altså hvad skal man sige, der er, at det er sværere, niveauet er højere, så det synes jeg faktisk er helt vildt fedt, dejligt udfordrende, indtil videre i hvert fald. Så ja, jeg tænker, vi skal lave en udskiftning, og det er simpelthen fordi Werner er så træt, og vi har det problem lige nu med, som sagt, at der er så mange kampe, og vi er sidst på sæsonen, så spillerne døjer rigtig meget generelt med træthed, så alle de gange, jeg kan spare, så gør jeg det altså, og der er simpelthen bare vigtigere kampe forude, så ja, vi sætter altså Pulisic i stedet for Werner. Ej, okay, der blev jeg alligevel lidt sat af sådan en meget simpel kropsfinte faktisk. Det var ikke så godt. Kepa sindssygt taget. Jeg forstår ikke lige, hvordan det bliver sat der faktisk, fordi jeg føler, at jeg var sådan godt op på kroppen af ham, men ja, også der. Ja, han må jo egentlig ikke få afslutningen af stedet der, altså, når jeg er så tæt på ham. Her kan man sige, ikke får bolden med venstrebenet. Okay, målmanden kaster sig slet ikke, så jeg tænker, jeg ved, om han bare nærmest ser den gå ind. Men ligner trods alt, han har okay styr på den keeperen, men altså alligevel fornuftigt spark. Lige over 72 minutter er der blevet spillet her, og ja, jeg tænker, det er rimelig oplagt. Vi lige får lavet de sidste par udskiftninger, vi kan, fordi ja, altså Reece James skal i hvert fald ikke ind, Modric skal heller ikke ind. Det er også dumt at smide Kante ind, for han er sådan ikke fuld fitness, og det vil han bare heller ikke få, hvis jeg satte ham ind nu. Så måske det oplagt det bare er at fyre en Tammy Abraham ind i stedet for Havertz. Og hvis vi så smider AC ind i stedet for Jorginho, og så lige bytter rundt på Zakaria og AC. Pulisic. Jeg tror lige, vi kunne få chippet den igennem. Det der skal være vores, det bliver det bare heller ikke. Jeg spiller kun, så mangler lige et par centimeter for at komme op til den. Ah, jeg troede, vi kunne nå intercepten. Jeg havde endda læst den. Come on. Sindssygt, det der AC, mand. Så kan vi måske køre et lille kontra her til sidst i dybden til Pulisic. Får dejligt med fart på. Måske lidt for meget, men okay. Lad os bare prøve afslutningen herfra med Pulisic. Ja, okay. Den drejer faktisk lidt sjovt. Og ved du hvad, jeg skulle måske bare holde på den der. Vi får den heldigvis igen her. AC. Ud på kanten, til Emerson, ind over, til Hakim Ziyech, der afgør det i aller... Eller han afgør det ikke, men han scorer i sidste minut. Okay, det var faktisk bare det, jeg mente. Han gør det til 3-1, Hakim Ziyech. Og jeg sagde det inden kampen, vi havde brug for en Hakim Ziyech i topform, hvis vi skulle slå et hold som Palace. Og han gør det bare igen, Hakim Ziyech. Det er faktisk et virkelig, virkelig godt mål. Fint opspil. Palace giver os alt for meget plads nede bagved, men ja, det er klart, de havde nok andre planer end at prøve at forsvare, fordi de skulle selvfølgelig have fat i den mål. Men alt i alt... Det er så også rimelig heldigt det her, fordi som sagt, jeg har den der friløber med Pulisic før, hvor jeg egentlig bare skal holde på den, i stedet for at tage afslutningen. Altså Palace kunne potentielt have fået fat i bolden, kørt et kontra, have afgjort kampen selv, eller i hvert fald fået et point med herfra, så der synes jeg alligevel trods alt, vi slipper billigt, men jeg skal selvfølgelig ikke beklage mig, fordi vi vinder altså 3-1 her mod Crystal Palace. Tre vigtige point, vi får endnu et skridt tættere på at have afgjort jeg har afgjort ligaen til vores egen fordel selvfølgelig. Og så også bare det her med, at det er på ultimative spillere. Og jeg vil så også sige, altså jeg kunne... Altså selvfølgelig, jeg møder bogstaveligt talt det dårligste hold i ligaen, Crystal Palace, lige pt i hvert fald. Så det er jo også en god modstander, jeg valgte at gøre det mod. Men jeg synes faktisk, det der var fedt, det fede ved det her, det var, at det var udfordrende på en god måde. Altså, de scorede mål, og generelt, de havde god boldbesiddelse, skabt rent faktisk chancer. Det problemet oftest er, når jeg spiller mod hold på legendarisk, det er, at det kan godt være, de har bolden hele tiden. Men så har de sådan en afslutning i løbet af hele kampen. Men Crystal Palace, de kørte bare derudad, forsøgte at være farlige osv. Det synes jeg faktisk var virkelig fedt. Det gav det ligesom en fed kamp. Noget spænding i det for mit vedkommende også. Så ja, det er helt sikkert noget af det her ultimative, jeg skal prøve at kigge. Altså, kigge lidt mere på og eksperimentere lidt mere med i fremtiden. Uden tvivl. Et hold som Sheffield United kunne for eksempel faktisk være den oplagte at gøre det mod igen, fordi de har altså... Well, de har ikke. Jeg skulle sige, de har 19 point. Well, det skulle man nærmest tro. De ligger nummer 19. En plads over Crystal Palace, som vi lige tog hånd om, så, eller som vi lige tog os af. Så altså, igen, det er nærmest oplagt at gøre det mod Sheffield United. Men det bliver dog først i næste episode. Ja! I tænker nok, Kraus, what? Hvorfor stopper du den her episode efter kun 2 kampe? Det gør jeg simpelthen, fordi for jer, der følger med i Drogba's Adventure, også I ved, at det, jeg har gjort, det er, at jeg simpelthen
gjort sådan, at jeg i stedet for spiller... Jeg prøver det igen. I stedet for, at jeg spiller 3 kampe per episode, så spiller jeg faktisk kun 2. Og det er simpelthen fordi, igen, der er så kort tid til FIFA 22, at hvis jeg afslutter de her serier, både Drogba Adventure og også Kongerne af Premier League, allerede nu, så vil det være for sent at starte en ny serie op. Så det vil sige, at jeg skal i stedet for finde på et eller andet at lave indtil da. Og derfor har jeg det sådan, jamen så vil jeg da hellere bare trække de her serier så langt som jeg kan indtil da. Det giver meget bedre mening for mig. Og så kan man sige, altså I får selvfølgelig det samme content ud af det. Fordi well, altså, jeg skulle afslutte sæsonen ligegyldigt hvad. Men til gengæld får I flere episoder, I guess. Så ja, også selvom I mean, det er præcis det samme, der skulle ske. Det er bare fordelt ud over flere. Jeg håber, det giver mening for jer i hvert fald. Men ja, det er derfor, jeg vælger at gøre det samme her med Kongerne af Premier League. Igen, som sagt, jeg spiller kun 2 kampe per episode, den her episode her. Og jeg gør det også resten af episoderne. Igen, fordi det gør, at jeg måske lige kan lave... I stedet for at jeg måske kunne lave 4 episoder endnu, så kan jeg måske lave 5, 6, 7 måske stykker. Og det synes jeg bare er en lille bit smule federe. Så ja, det er sådan, vi gør det. Jeg beklager selvfølgelig til jer, der synes, det er lidt nederen. Der er ikke så meget at gøre ved det, men jeg håber selvfølgelig, at I forstår derude. Men ja, udover det, så var det jo så faktisk det for den her episode her. Så ja, som altid, så er der altså ikke så meget andet at sige, end selvfølgelig tusind mange tak, fordi at I så meget sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses.